Hej. Vi vil i løbet af de næste par minutter forklare kort om begreberne spændingsforskel, strømstyrke, effekt og resistans. Det her ligger til grund for hele vores forståelse om elektricitet, og er blandt andet grunden til, at du lige nu kan sidde derhjemme og se den her video på sådan en her. Strømstyrken har symbolet I og måles i ampere. Den er defineret som ladninger per tid, altså hvor mange elektroner, der passerer gennem en ledning i et givet tidsinterval. Ladningen måles i coulomb, og 1 coulomb er 6,25 gange 10 i 18 elektroner. Hvis vi har et kredsløb, hvor der løber 2 ampere igennem i 1 sekund, kan vi udregne, at der løber 12,5 gange 10 i 18 elektroner igennem per sekund. Har vi en ledning, der deler sig til flere ledninger, vil strømmen igennem ledningen inden delingen være summen af strømmen igennem ledningerne efter delingen. En god huskregel på dette er, at der kommer ind, også må komme ud, selvom det kommer ud flere steder. Spændingsforskellen har symbolet U og måles mellem 2 punkter i et kredsløb parallelt forbundet til. Spændingsforskellen måles i volt, som er defineret som omsat energi per ladning. Hvis vi kigger på en pære med en spændingsforskel på 24 volt og en strømstyrke på 1,67 ampere, kan vi ved at gange disse to faktorer sammen finde ud af, hvor mange watt elpæren bruger, altså dens effekt, som har enheden joule per sekund. Det er tilfældet, fordi spændingsforskel og strømstyrke gange sammen giver energi over tid. Hvis vi tager eksemplet fra før med elpæren, kan vi derfor regne ud, at den har en effekt på 40 watt, fordi at 24 gange 1,67 er lige med 40. I 1820'erne var der en klog tysk fysiker ved navn Georg Simon Ohm, der eksperimenterede med elektriske kredsløb. Han fandt ud af, at der var en sammenhæng mellem modstanden i et objekt, som har symbolet R, spændingsforskellen med symbolet U og strømstyrken igennem det med symbolet I. Modstanden, også kaldt resistans, er derefter opkaldt efter ham og måles i ohm. Ud fra denne lov kan vi udregne, at ledetråden i elpæren fra før har en resistans på 14,3 ohm. Hvis man har flere modstande i samme kredsløb, er der nogle bestemte måder at udregne den samlede modstand på. Hvis vi i en seriekobling måler spændingsforskellen over den første modstand U1 og over den anden modstand U2, for at få den samlede spændingsforskel lægger man bare spændingsforskellene sammen. Gennem noget matematik kan vi derved komme ud i, at vi bare kan lægge resistansen fra den ene modstand sammen med den anden modstand, og derved få den samlede erstatningsmodstand. Her har vi så opstillet et forsøg med 2 modstande, en på 2 ohm og en på 3 ohm, for at vise, at spændingsfaldet over den ene modstand plus spændingsforskellen over den anden modstand er lige med spændingsforskellen over begge modstande. Dette gør vi ved, at vi har et strømforsyning og et multimeter. Det første vi gør er at tage multimeteret med den røde ledning som positiv og den sort som negativ, og sætte det på den første modstand på 2. Sådan. Tænd for den og tænd for den. Strømforsyningen har sit eget voltmeter her i, som viser 1,2 over begge to, og multimeteret her viser 0,4. 0,5, hvis vi runder op. Og det er så spændingen over den første modstand. Tager vi nu spændingen over den anden modstand ved at sætte den sort på her og den røde på positiv før modstanden, kan vi måle spændingsfaldet over denne modstand. Igen siger strømforsyningen 1,2 og multimeteret siger her 0,7. For at se om dette passer, skal vi nu måle spændingsforskellen over begge modstande. Det gør vi ved at beholde minus på ledningen efter den sidste modstand og sætte den røde på ledningen før den første modstand. Således at vi har en parallelforbindelse, der går udenom begge modstande.
Strømforsyningen viser endnu en gang 1,2, og multimeter viser 1,2, hvilket jo passer, da 0,7 plus 0,5 er lige med 1,2. Når vi har to modstande i en parallelkobling, vil den totale strømstyrke, som kan måles inden de to modstande, være det samme som strømstyrken gennem de to modstande lagt sammen. Her ved brug af Ohms lov og reglen om, hvad der kommer ind må komme ud, kan vi udregne, at modstandene kan lægges sammen sådan her. Nu ved du lidt mere om verden omkring dig, og vi håber, du har fået noget godt ud af det. Farvel og tak for denne gang.